Vi skal forandre os. Så bliver kløften ikke bare mindre, I møder også hinanden hurtigere. Grøn bælteuddannelsen er en uddannelse, hvor du bliver i stand til at lede en lean-implementering. Uddannelsen er simpelthen den bedste lean-uddannelse, vi udbyder. Man arbejder med sit eget projekt. Det vil sige, at man har et projekt med fra egen organisation. Og det projekt, det laver man nogle konkrete løsningsforslag til, og man skaber nogle markante hurtige resultater. Mit projekt handler om ansættelsesprocedurer i forhold til ansættelse af elever i Odense Kommune. Man kan i høj grad bruge det. Vi nåede så langt, som vi kan se, der vil komme resultat ud af det. Så skal du hjem og arbejde med konkrete udfordringer imellem hvert modul. Og det er det giver den her fantastiske læring. Så er det jo, det bliver datadrevet nu, fordi så skulle vi jo ind og kigge på, jamen, hvor mange tab har de egentlig på debitorerne. Du lærer ikke noget ved bare at have undervisning, du lærer noget ved at prøve det. Man arbejder med en række værktøjer. Værktøjerne bliver tilpasset den enkelte deltager, sådan så vi arbejder specifikt med de værktøjer, som passer til den problematik eller det projekt, som deltageren har med hjemmefra. Det, der driver jer som leder, det er, at vi skal flytte os fra den situation, vi står i dag, ud mod noget nyt. Du lærer om ledelse, du lærer om lean-ledelse, og du lærer om forandringsledelse. Du leder forskellige adfærdstyper, profiler, og du leder i svære og lette situationer, og du lærer at kommunikere både op og ned i organisationen. Når du er færdig med kurset, så kan du lede en lean-implementering. Du kan komme hjem og skabe nogle forandringer i din virksomhed. Man skal tage på uddannelsen, fordi at det er den bedste uddannelse i landet. Og det er en uddannelse, som giver nogle øjeblikkelige resultater for din organisation eller din virksomhed, som sender dig afsted.